hedder Tobias. Jeg er 14 år, og jeg spiller angriber på Lyngbys U15-hold. Ja, jeg hedder Mathias. Jeg er midtbane og 14 år, spiller også på U15. Du er topscorer, har jeg fået hørt omkring med 9 mål i 6 kampe, og I har så 4 lige kommet tilbage nu, i hvert fald også en pokalkamp. Ja. Så det vil sige 5 kampe i hvert fald. Har du sat dig et mål for, hvad du vil nå? Ikke umiddelbart. Det er ikke sådan, at jeg aftalte mig selv, at jeg skal slå sidste sæson. Hvor mange mål jeg lavede der, men nej, ikke umiddelbart. Nej, hvor mange lavede du sidste sæson? 7, tror jeg. 7? Ja. Okay. Men du har lavet 9 allerede? Ja, ja. Så det er meget godt. Den er slået. Så er den jo slået, kan man sige. Ja. Så du tænker ikke, at det er sådan, du vil gerne op på i hvert fald 2 cifre, det er jo bare 1 til, ikke? Jo, det kunne man godt gøre, men det er ikke noget, jeg går og tænker over egentlig. Nej, okay. Mathias, ja. Hvad med dig? Hvad fokuserer du på i de resterende kampe? Fokuserer på at have bolden, finde de rigtige rum, se om jeg kan få bolden mest muligt, og bare spille op til mit bedste. Mm. Hvis du skulle dyrke en anden sportsgren end fodbold, hvad skulle det så være? Amerikansk. Amerikansk fodbold? Ja. Badminton. Badminton? Ja. Hvorfor de to ting? Amerikansk. Jeg kan godt lide at gå til den. Ja. Jeg har altid været god til det. Jeg synes selv, jeg er god til badminton. Ja. Hvis I kun måtte spise én eneste ting resten af jeres liv, hvad skulle det så være? Jeg tror ikke, jeg ville kunne undvære kebab. Nej. Det er altid godt at... Ja. Det kan man altid spise, hvis du har spillet en dårlig kamp eller et eller andet. Så kan jeg lige spise en kebab, det er altid godt. Ja. Ja, kebab, kylling, et eller andet. Sådan bare kød. Kød. Ja. Så kød resten af livet, hvis det var. Ja. Okay. Premier League eller La Liga? Premier League. La Liga. Bentner eller Zlatan? Bentner. Bentner. Messi eller Ronaldo? Ronaldo. Messi. David Nielsen eller Mourinho? David Nielsen. Ja.